Den tanke, der ligger til grund for det her, er sådan set rigtig sympatisk, nemlig at man vil nedbringe mængden af tvang i psykiatrien. Men det her er igen et af de her satspuljetilskud til psykiatrien i form af et anlægsbyggeri. Og for at gøre det endnu værre, så blev de her penge givet med så ekstremt kort ansøgningsfrist, så det var næsten umuligt at lave en ordentlig plan for det, end i en politisk proces omkring det. Og det er selvfølgelig under trussel af, at hvis ikke man bruger pengene, så får de andre regioner det. Hvis man nu sådan satte sig lidt ind i tingene, så vil man jo vide, at det, der virker allerbedst imod tvang i psykiatrien, det har faktisk ret klart vist sig at være motion. Dernæst kommer noget med noget efteruddannelse, og måske endda en kombination af de to. Erfaringer med anlægsbyggeri på det her område er sådan set temmelig vage. Man har en fornemmelse af, at det måske virker. Men vi ved faktisk ikke, hvad det er, vi får for 23 millioner kroner. Hvad er effekten? Hvilken procentdel kan vi forvente, at tvangen kommer til at falde? Jamen det har vi ikke noget realistisk bud på. Jeg ser to alvorlige problemer i det her. For det første, at Christiansborg endnu en gang spiser sig af med satspuljemidler til anlæg. Fordi det selvfølgelig er uforpligtende i forhold til fremtidige udgifter. Man binder sig ikke til noget i fremtiden. Når bygningen står der, så er pengene brugt. Så kan man også sige, at man har givet lidt til psykiatrien. Det andet er en blanding af, hvad jeg vil tillade mig at kalde inkompetence og arrogance. Med den måde, pengene er givet. Inkompetence, fordi prioriteringen af midlet, nemlig anlægsbyggeriet, til at nedsætte tvangen virker en lille smule uigennemtænkt. Arrogance, fordi man ikke lægger det ud til regionerne til at fordele pengene bedst. Christiansborg mener selvfølgelig at vide, hvordan pengene bedst bruges lokalt, fordelt en sen aften i en svær finanslovsforhandling. Jeg sad seriøst og overvejede, om jeg skulle stemme imod, at vi modtager de her penge. Det gjorde jeg, fordi jeg synes, det er en hån mod regionerne. Jeg gjorde det, fordi at jeg synes, det er en hån mod de cirka 3 mennesker, hvis livsskatteindbetaling de her 23 millioner cirka udgør. Men i særdeleshed, fordi jeg synes, det er en hån mod de psykisk syge mennesker, som vi burde varetage interesserne for. Men jeg ved også godt, at hvis man gør sådan noget, så skal det gøres koordineret. For ellers så går pengene jo bare til en anden region, så har man ligesom demonteret utilfredsheden med fordelingsmodellen. Derfor vil jeg sådan set opfordre jer alle sammen til lige at sparke til jeres kolleger på Christiansborg og sige, det her er ikke smart. Det her er ikke den rigtige måde at fordele midler på. Og så vil jeg opfordre dig, Bent, til at tage den med til Danske Region. Der er jo et vist personsammenfald der. Og lægge så meget pres på denne og kommende regering, at det ikke længere er politisk attraktivt at fordele penge på den her måde. At man ikke kan sige, at man har gjort noget for psykiatrien, når man i virkeligheden binder os på hænder og fødder. At det ikke er i orden bare at spise psykiatrien af med nye bygninger. Ja, det er jo det der med at give en 10 øre. Det har man lyst til efter det her indlæg, Nikolaj Bang. Veltalt.